God aften, Danmark. I dag, den 26. april 2005, får vi se Niels Jensen, som var i Thailand under den asiatiske tsunami 2004. God aften. Og velkommen. God aften. God aften. Niels, fortæl os, hvad du kan huske de få minutter inden tsunami kom. Jamen, jeg kan bare huske, at jeg var på bryllupsrejse med min mand, Karl. Ja, vi lå nede på stranden, og det var bare dejligt vejr, og det havde lige været jul, og der var masser af turister, og det var bare en fantastisk dag til at starte med. Hvad skete der med din kæreste? Jamen, han blev nærmest bare revet væk fra mig, og så er han meldt savn i 4 måneder, og der er ingen, der har set et spor af ham endnu. Vi viser nu et billede af Karl Jensen. Hvis nogen ser denne person, ring 8x8. Niels, kan du huske, hvad du så, da tsunamien kom? Jamen ja, jeg lå jo der på stranden, ikke? Og jeg synes nok, der var sådan en lille pige, der gik rundt og sagde et eller andet om tsunami, men der var ikke rigtig sådan nogen, der troede på hende, fordi hun var jo bare sådan en lille pige. Men så pludselig så kom man kunne se langt ud, at der kom sådan en kæmpe bølge, sådan ikke? Og så var hele stranden bare oversvømmet, og ting de gik i stykker, og det svømmede bare rundt over det hele. Det var helt forfærdeligt. Fik du hjælp med mad og drikke efter tsunamien? Ja, selvfølgelig gjorde vi det. Der kom en masse fra alle mulige lande og hjalp med husly og dåsemad og masser af babymad, fordi der var så mange babyer, og det var rigtig godt gjort. Tak til alle dem, der har betalt for, at det kunne lade sig gøre. Hvornår kom du så tilbage til Danmark igen? Det gjorde jeg omkring 2 uger efter, fordi jeg var med i eftersøgningen af alle de der folk, der var meldt savnet, ikke? Og vi fandt der også mange, men ingen af dem var desværre min mand. Fik du professionel hjælp? Ja, jeg har haft professionel hjælp lige siden jeg kom hjem, fordi det er bare svært at komme over. Det er meget sådan, det ligger bare inde i en hele tiden, og man kan ikke tænke på andet end, at man mistede nogen, og så mange folk, der mistede nogen, og mistede deres hjem, og det er meget svært at komme over. Tak for i aften, og tak fordi du kom. Det er simpelthen bare så synd. Altså for alle folkene i tsunamien, i, hvad var det henne, i Europa? Nej, vi skulle da ned i Asien. I Asien, og vi har det simpelthen bare så dårligt med det, altså. Der var bare så mange mennesker, der mistede et liv, og ja, altså... Og døde! Døde? Seriøst døde? Ja! Altså, jeg ved godt... Ja, men... Altså, død, det er altså bare... Der er ingen, der fortjener at dø, altså... Det er simpelthen bare så hårdt. Døden, han er simpelthen for scary. Altså, da jeg så klippet i YouTube, så tænkte jeg, ej, det var synd for menneskene. Men ingen tænker på dyrene og planterne. Altså, hvad med alle de afgrøder, der bare blev revet op af jorden, og dyrene, som ikke er noget at flygte? Altså, vi skal sgu da også tænke på alt andet liv end kun os selv. Altså, det er egentlig utroligt, at en tsunami bare kan komme sådan og at vand, det kan dræbe så mange på så kort tid, og at det er på grund af et jordskælv ude midt i havet. Altså, det er helt utroligt. Det er bare så synd for alle de mennesker. Det er det ansvar, skæbnen den tager, når hvad den vi gør, hverken gør til eller fra. Når det ramler det her, for det minder os om, hvor små vi er. Danmark. Handling tæller højere end ord. Ingen kunne se, hvad der ville ske, og alt hvad vi har gjort betyder ikke spor nu. Ingen ord kan nå, umuligt at forstå. Den værste skyld er den, du ikke kan skyde på. Ikke nok med at kunne sidde på den strand. Jeg har venner, som jeg ved blev ramt. Vi bruger så meget tid på at bekæmpe hinanden nu. Sig mig, hvad vil der ikke ske, hvis vi glemte hinanden nu? Og der er børn, der mangler i mor nu. Tænk at tingene kan se så sort ud. Ufatteligt, uden det ekstreme. Verden vender, når du mindst venter det. Det er det ansvar, skæbnen den tager, når hvad vi gør.
mange gange før. Man siger sig selv hvorfor. Hvad der kunne ske, når vi lever nu og her. Der er en konsekvens af alle ting vi gør. Men meningen er svær at finde lige her. Så homie, hør der en tid, hvor man må bryde rammen. Flyde sammen, når tingene de bryder sammen. Kære ven, jeg ved at du fornemmer det. Verden vender, når du mindst vender det. Det er en tager, skæbnen den tager. Når hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. For de minder os om, hvor små vi er. Det er trøst, skæbnen den tager. Når hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. For det minder os om, hvor små vi er. Man tror det ikke, når man siger, hvad man siger. Og der findes ingen manual til de følelser, som Det giver. Glem dig selv, vi beder for hver en sjæl. Om det er med panden i gulv eller med hovedet på held. Og man kan kun tage ved lære, hvis man tager affære, min ven. Situationen er ekstrem, men intentionen er ren. Så kom nu. Det er tvang, skæbnen den tager. Når hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. For det minder os om, hvor små vi er. Det er tvang, skæbnen den tager. Når hvad end vi gør, hverken gør til eller fra. Når det rammer, ramler det her. For det minder os om, hvor små vi er. Det er ikke sidste gang, der sker noget, du ikke kan kontrollere. Noget, du ikke kan styre. Hvad vil du gøre?